Det var da vildt, vildt, vildt. Good morning, sunshines. Hold da op, der er lys herinde i butikken. Det havler i dag. Nej. I går der sagde jeg, at det står nede i stinger, og hun troede på det. Ej, hvor sjovt. Godmorgen venner, velkommen til endnu en vlog og endnu en rejsevlog her fra Egypten. Det er mandag, ny uge, nyt liv. Det er vores femte dag i dag. Tiden den flyver så hurtigt, og vi skal allerede hjem på torsdag. Klokken er snart 9:30 om formiddagen, og vi har været op i et kvarters tid, fordi at morgenmaden lukker 9:00, så vi skal ned og have den dejlige morgenmad. Nej, hvor vi glæder os. I går var vi nede til morgenmaden for første gang. Der kan vi så konkludere, ligesom alt det andet med, at det ikke er det bedste morgenmad, og faktisk det værste. Så vi tager kun derned bare lige for at få lidt at spise, fordi ellers så får vi først noget klokken 13. Men ellers så er vores plan i dag bare, at vi skal have endnu en feriedag, som består af at tage en masse sol og hygge. Senere i dag skal vi ind til noget, der hedder Namar Bay, som vi har fået anbefalet af flere mennesker. Vi ved ikke helt, hvad det er faktisk. Men følg med på den her vlog, det skal nok blive en hundehammerende dejlig dag. Noget andet, der kommer til at ske i den her, det er en lille slags form for taste test, fordi at jeg har tænkt mig at købe noget egyptisk slik. Hvor smager den godt. Og det klør mere og mere på mig, fordi vi bliver ved med at blive et af myggestik. Jeg har aldrig nogensinde oplevet noget lignende. Det her, det er allerede tredje ferievlog. Tredje, der kommer en mere, og den bliver meget, meget spændende. Hold da op, jeg kan ikke vente. Come on, come on, come on. Come on, come on. Nu går vi. Nu skal vi ud og sidde i det varme, varme, varme vejr. Croissanter, de her, de er faktisk okay. Noget chocopops lignende-agtigt noget. Og en omelet, den er også okay. Og så noget mango juice og en kaffe. Bon appetit, siger jeg bare. Omelettid. Gå væk, fluer. Fluerne, de sætter sig oven på ens myggestik, og så begynder det først at klø. Når vi spiser, og så er det pooletid. Det er det bedste. Så er der lige lidt morgengymnastik, inden hun skal tage sit første spring. Kunne se det der, hun skulle? Ej, jeg elsker vand. Det er sådan, at på det hotel, der får man uddelt håndklæder, hvilket jo egentlig er en god ting. Så man behøver faktisk ikke have sit eget med. Men jeg har ikke fået noget håndklæde endnu, fordi ham der håndklædemanden, han er væk. Så nu er jeg sat mig i poolbaren, og der er heller ikke nogen på arbejde her. Så jeg kan ikke engang få noget at drikke. Jeg kan ikke helt fornemme, hvor godt I egentlig kan se mig lige nu. Men jeg sidder i hvert fald her sammen med alle palmerne. Jeg har rigtig sådan vådt. Ja, og sådan der sidder Mik også altid. Typen, der bare kan være i vand og stå op med pisse vådt hår af poolen og bare ligne en million. Og så er der også, ja, som ligner en våd dark. Ja, men det er også charmerende. Nogle det kan jo noget at være lidt ægge. Kom og giv os noget drik. Altså, vi er på all inclusive. For fanden. Hallo. Hallo. Skal jeg bare hoppe over og ja, tage to glas? Vandet har en perfekt temperatur. Og jeg vil bo i vandet. Du er mere i vandet, end du er på solseng. Ja, jeg bliver aldrig ældre. Det er vitterligt standard, hver gang vi går til poolen. Så ligger jeg mig ned og lige daser lidt på solsengen. Og nat, hun hopper direkte i poolen. Ja. Og så hygger vi os hver for sig. Hallo. Findes du? Der kom simpelthen aldrig nogen bartender. Men nu har jeg det mindste fået et håndklæde. Det kan vi lide. Den fattede jeg altså ikke. Nej. Så. Nu skal der lige solbades lidt. Så er han sgu endelig kommet på arbejde, lille bartender. Så skål, vil jeg sige, i Fanta. Jeg er blevet ret Fanta-agtig hernede. De spiller også ret god musik, det kan jeg lide. Der er virkelig kommet mange folk ned i poolbaren nu. Kan I se det? Generelt er der bare blevet lidt mere proppet, end der var den første dag. Det er hyggeligt nok. Vi kan jo lide, der er lidt liv. Så længe der er en solseng, så er det sgu ikke fint nok. Og det har vi. Vi har det sgu godt, har vi. En lille update. Jeg skal en tur i poolen. Man hopper i poolen hver femte minut, fordi at det er så varmt. Natten er i poolen lige nu og daser rundt, så det gør hun faktisk det meste af tiden. Jeg tror, jeg hopper i poolen hver tredje gang, hun hopper i poolen. Juhu. Hun er lige her. Skal vi lige se, hvor langt jeg kan komme? Nu! Jeg tror sgu, hun kommer hele vejen. Hvor er du? Nu har vi byttet roller. Så nu er hun i vandet, og jeg er oppe. Unormalt. Unormalt. Men er det ikke dejligt? Jo, det er virkelig skønt. Så er vi simpelthen på vej ind for at tisse, og vi har taget vores tasker med, fordi at vi lige har tænkt os at gå i en lille kiosk-agtig på vores hotel, hvor vi lige har tænkt os at købe noget iskoldt vand. Det er lidt mærkeligt at købe en taske i sådan en kiosk, men jeg har set en taske derinde, jeg synes er så nice, så den har jeg tænkt mig at købe. Så. Hallo. How are you today? Good. Oh, nice. En vand. En rød sodavand. Jeg ved overhovedet ikke, hvad det her er. Det hedder Sting, og der står det Energy Drink, så det kan jeg jo godt lide. Så vil jeg vise jer den taske, jeg har købt.
Det er den her, jeg har købt, som er sådan en brun, læderagtig sal. Jeg ved ikke, om I kan lide den, eller om I synes, den er ægel, men jeg synes faktisk, at den var sej, og den kostede ca. 160 kr. I danske. Og så føler jeg bare, at kvaliteten er sådan god, og så er den crossover, og det kan jeg lide. Og jeg føler også, at den passer til meget af det tøj, jeg har, så fald. Happy days. Nu skal vi ud til poolen igen. Hvad skriver han? Han skriver mit navn. Sejt. Den skal du have tatoveret. Albert. Det er godt udtalt, Marga Muljor. Wow. My name is Mina. M-O. Oh, now it's us too. Ej. Han flirter. Mina. No. Your name is Mina? Mina. Ej, han hedder Mina. Mina Alberte. Hej, Mina. Hi. Are you won't write. Hold da op, han vil skulle skrive autografer. No. Mina. No, thanks. Okay. Thank you. Bye bye. Nu vil jeg lige vise jer den her taske, når den kommer på. Den er sgu sej nok. Jeg skal lige have remmen udvidet lidt, og så kører det. Er det ikke klart? Og man kan jo gøre remmen længere og kortere og valg. Kan vi lide den derude? Tag til Egypten og køb sådan en. De har mange, hvor de kommer fra. Varmt nu. Vand. Tak. Ej, nu har han lige pause på jobbet. Nu skal jeg lige have åbnet den her, det havde jeg ikke lige tænkt over, at jeg ikke selv kunne. Jeg er tilbage i poolbaren, og nu vil jeg lige smage den her foran jer, fordi jeg jo ikke aner, hvad det er. Så skål. Cheers. Hold op, den er meget syntetisk. Forestil jer at købe en slush ice, der er smeltet. Så er det den her. Men god nok. Nu er vi kommet til frokost, og der er kylling og kaj i dag. Det er sgu da noget nyt. Det er lige noget for dig. Jeg elsker, når der er noget nyt i den her buffet for en gang skyld. Deres tomater er til gengæld gode hver gang. Han øste bare op på min tallerken. Tog den ud af hånden og halløje. Taste test. Ej, det er dejligt krydret. Det kan de sgu da godt finde ud af her. Yeah. Så er der lidt variation i butikken. Ikke dårligt. Skal vi have en eftermiddags kaffe bagefter? Vi skal ikke mere med poolen i dag, vel? Det kan vi ikke nå, vel? Nej. Vi har spist, vi har fået endnu en Fanta og en kop kaffe, og hvad skal du nu? Jeg skal lige en lille pølle. Klam måde at sige det på. Men eftermiddagskaffen er serveret, og klokken den er snart 15, og nu skal vi drikke den her spilskibo og have et stykke kage. Jeg skal. Hej hej. Thank you. Jeg måtte ikke selv bære mine kager ud. Det er der, vi er. Han kom med en bakke og var sådan, stil det. Nå, lækkert, synes jeg. Og det er lækkert lige at sidde og hapse lidt af, mens man spiller. De har simpelthen fundet ud af her på hotellet, at jeg laver YouTube. Så det er derfor, at de giver lidt ekstra service, tror vi. Hold op, det er meget vildt. Nu er det skibet tid. Ej, perfekt. Hyg med det. En ting, I ikke ved om mig, det er, at jeg virkelig har meget patsved. Jeg ved overhovedet ikke, om man kan se det, men det her, det er jo. Altså, der er dråber overalt. For jeg sveder. Jeg skal også op i bad nu, fordi pyha, og så skal vi snart afsted. Hen til Namabay. Vi lige kommer tilbage på værelset, og prøv at se, hvordan de har lagt Bertes håndklæde. Altså, de har formet det som en krokodille. Prøv at kigge. Hej. Så har de puttet solbriller på. Og vores aircon fjernbetjening i munden. Jeg synes, det der er røvhavn, det sjovt. Ja, det er det også. Så har vi simpelthen begge to været i det dejligste bad, vi nogensinde har været i vores liv. Ish. Det skulle da ikke en skid om. Nej! Nå, men nu sidder vi ude på altanen og skal til at, eller er i gang med at gøre os lidt klar, fordi at vi skal ud og score i dag. Troede man. Det skal vi ikke. Man vil gerne føle sig lidt pretty. Så derfor så gør man sig lidt pretty. Hold da op, der er musik dernede nu. Højt. Jeg har taget min glimmertop på, som er Anna Briangs kollektion med Bavne Studio. Lige lidt kinderrød til mig. Prøv lige at tænke på at sidde og lægge mig op til det her view. Det gad man sgu da godt hver dag. Every single day in life. Mumse. Klokken den er ved at være 5, og det betyder, at vi bliver hentet om 2 sekunder, eller vi skal køre om 2 sekunder. Så nu vil vi gå ned i receptionen og blive samlet op af en sød mand fra hotellet, som kører os. De er simpelthen så søde. De kører os frem og tilbage her. Det er så hyggeligt. Prøv lige at se en udsigt, der er ude foran hotellet. Altså ude på den anden side. Der er så flot. Her holder vores lille bus. Det var også den, vi var med sidst. Og det, I ser herom, det er altså vores hotel. Ja, ja. Kan vi do it at 10 igen? Man skal allerede aftale med dem nu, hvornår man vil hentes igen. Lad os gå ind. Ja, thank you. Yes, thank you. Godnat. Så. Thank you. Himlen herovre. Hvorfor er det pænt? Det er altid flot i virkeligheden. Nu går vi. Se lige den her restaurant med hyggelys overalt. Der er ikke så mange mennesker endnu. Vi tror lidt, at folk de først tager ud og spiser ret sent i forhold til os. Ja, se, det fortsætter.
Nu er vi på jagt efter kaffekopper. Det er også lidt hyggeligt. Det er dem, der ligner alle de andre. Men søde. Cute, ja, den her. Se lige den her søde kop. Og det er den her søde mand, der sælger. Hallo. Hallo. Han ryger i sin butik. Goddag, goddag. Goddag, goddag. Tag hatten af. Goddag, goddag. Tag hatten af. Goddag, goddag. Tag hatten af. Ja. Okay, good. I love Danish people. 600. For two. No, smile. For two. Smile. Okay. Så er der sgu kaffekopper. Hyggeligt. Ah, skulle jeg lige have den her med hjem? Det tror jeg ikke, jeg skulle. Den her tror jeg er sød. Sød lille solhat. Så er der udklædning. I'm Egyptian Christian, by the way. I'm Egyptian Christian. Ja, hvad siger vi så? Kan det med? Vi ser da ret søde ud, gør vi? Nice one. Så tog vi lige et billede. Nu vil jeg ud. Jeg tænker, vi skal have de her af. Ja. Yeah. Can you take it off? Eller, hvad siger man? This is for you. You can do like a scarf like this. It's too hot. Yeah, I know. Jeg skulle share med klubben på. It looks like very nice. If you like, no, it's a gift for you. So no. It's for free. I'm not the charge. Because it looks like Alice in Wonderland. Thank you, Alice in Wonderland. If you like making it. Jamen, vil du give hele din butik, tænker jeg ved? Sorry? Cool things. Hvad gør vi herfra? Hvad gør vi så herfra? Jeg tror lige, jeg tager det her klud af. It's too hot. No, it's a gift for me. Så er vi sagt med kommet frem til noget, der ligner Sunny Beach. Og det er vildt, fordi det gør det. Prøv at kigge her. Hold da op, så er der bare knald på farverne. Det er også lidt jul. Det ligner Flower Street. Ja. Panorama Club. Skal vi ind og give den gas på Club? Vil vi danse? Ja, vi danser. Der er en ny gade nu. Ej. Det bliver ved rundt om alle hjørner. Hvis man er i Sharm el-Sheikh, så skal man til Namar Bay. Der ligger endda også en McDonald's. Det er en gade lige for mig. Hallo. De vil gerne hygge sig. Jeg vil bare lige hurtigt vise jer McDonald's. Fordi det ved jeg, I er spændte på at se. Og det er lige her. Wow. Flot. Nu skal vi herop og spise. Et eller andet flot sted er vi blevet lovet. Lige over for klubben. Hyg! Vi er meget i tvivl om, hvad vi har lyst til. Indtil videre har vi fået et glas vand. God service. Han kom bare helt op. Skål på det. Skål. Hvad har vi fået at drikke? Vi har fået endnu en Fanta. Ej, hvad? Sådan en lækker orange sag. Guff. Vi har bestilt. Jeg skal have en pasta med chicken og mushroom. Jeg skal også have en pasta. Pasta med laks. Og så en sjov forret, så det bliver rigtig spændende. Ja, yeah. Jeg har bestilt en forret, jeg ikke aner hvad er. Min forret er kommet, og det er det her, og det hedder kebab fried. Nu vil jeg smage det. Oksekød indbagt i en eller anden form for noget funny. Oh, wow. Det lugter godt. Prøv smag. Jeg kan ikke lige finde ud af, om jeg kan lide det. Altså, jeg synes, det smager fint. Synes du? Det smager bare oksekød. Jamen, det er dressing, jeg synes, tror jeg er mærkeligt. Det smager ingenting. Det er altid sjovt at prøve sådan noget. Mm-hmm. Så er der kommet hovedret. Det er vores pasta. Det ser meget lækkert ud egentlig. Mm, det dufter. Sådan her ser min ud. Mm. Mmm! Det er moms. Let's eat. Så er der spist, og nu har vi selvfølgelig bestilt vores daglige aftenkaffe. Nu vil jeg lige hurtigt vise de ting, vi har købt so far. Et hurtigt haul, fordi vi har ikke købt så meget. Vi var jo inde i den butik, hvor vi fik de her, og han insisterede på at give os dem. Så nu har vi fået sådan en her hver. Goddag, goddag. Så fik jeg faktisk også et lille armbånd af ham, og det var det her, og det synes jeg er ret sødt. Kan I se det? Så har vi købt den kop, vi kiggede på. En lille ny kaffekop. Vi har begge to købt sådan en her. Bert har købt den til sin søster, og jeg har købt den til min morgenkaffe derhjemme. Så sagde han, den bragt held, og vi hoppede i med begge ben. Du har købt det der krydderi. Dyrt krydderi. Safran. Til hendes mother. Så det var det. Så blev det tid til en dyst. Vi har jo tal på det, og indtil videre har jeg vundet 8 spil, og Bert har vundet 11 spil. Nu skal Bert ud og skide. Nej, jeg skal bare tisse. Hun skal bare tisse. Vi har drukket kaffe, vi har spillet skibo, jeg vandt. Juhu, og nu skal vi betale, og så skal vi i et supermarked og købe ind til noget taste-test. Fordi en ting er, at det er sjovt at lave, men vi vil gerne ægte smage nogle sjove ting. Så det skal ske, og det er nu. Vi er kommet i et supermarked, og vi tager ikke pis, når vi siger, at vi har aldrig været et sted med så mange mennesker i vores liv. Må jeg sige hej? Hallo. Vi får lige lidt hjælp her. Bye. Ja, bye. Okay, nu, vi kan ikke filme herinde, fordi der er en milliard. Det her, det bliver meget spændende. Altså, jeg glæder mig til at smage det. Det er åbenbart en ting hernede at købe frozen juice. Der er virkelig mange, der tager det. Og der er virkelig crowded herinde. Vi kan næsten ikke få luft. Nej, jeg elsker ude. Nej, lige noget for mig.
Så er vi havnet på The Hotel Room igen. Vi var inde i det der supermarked, som I så. Det er det sidste, vi købte i dag. Det var et spejl. Fordi at det, jeg ved ikke lige hvorfor. Sådan nogle cute nogen her. Som man lige kan åbne, og så kan man bum bum bum. Og der er en zoomer, ikke zoom. Ja, det er godt at have i tasken, siger man nu. Det var ikke det, vi tænkte. Så kommer jeg overhovedet ikke til det. Touch up, ja, jeg kommer aldrig til at bruge. Nej. Men det er godt at have. Ja, det er 35 kroner for det. Det går nok. Ja. Prøv lige at se. Hele den her er fyldt med egyptisk slik og noget mærkeligt drik. Og det er virkelig ting, hvor vi sådan har spurgt en til råds om, hvad er egyptisk. Så vi aner ikke, hvad det er. Skal vi smage på det? Ja. Nu er det taste test time. Det er ret godt med det her lysarrangement. Hvad skal vi starte med? Der var en række fyldt med dem her, og alle puttede dem i deres indkøbskurv. Jeg tror faktisk lige, at jeg filmede et klip derinde, så I kan se, hvordan der var simpelthen så mange i alle mulige forskellige farver, og vi tænkte, det skal vi smage. Vi spurgte en mand, og han sagde, at man spiser det med en ske. Den grønne skulle være med pistache. Vi har også købt en i lyserød. Det er meget spændende. Prøv at se det. Det ser faktisk lækkert ud. Ja, det synes jeg. Det er for peanut butter. 1, 2, 3 nu. Ej, det er mærkeligt, men det er ikke ulækkert, synes jeg. Det er som om, man putter sand eller sådan, det smuldrer. Det er sådan sand, men det er ikke rigtig sand. Det er en sandet fransk nougat. Med pistache, den her. Vi prøver lige den lyserøde med det samme. Men jeg kan godt se, det ligger i det. Men det er meget sødt for den. Ja, helt vildt sødt. Okay, vi har den lyserøde her. Ding, og det er med alle mulige blandede nødder. 1, 2, 3. Det er sgu lidt melet i munden. Ja, det er det der sand, der smuldrer. Og så bliver det til creme. Man kommer igennem mange forskellige konsistenser. Ja, det er virkelig underligt. Der er ikke så meget smag i sådan den anden. Den smager ikke af noget. Pistachien var virkelig god, fordi den smager pistachien. De var fine nok. Ja, det er ikke noget, jeg kommer til at crave. Nej. Men det var ikke klamt. Det her, det er meget spændt på, for jeg har absolut ingen idé om, hvad det er. Det ser sådan her ud, og vi kan på ingen måde læse os frem til, hvad det er. Ej, det er sjovt. Det er sådan, er det sæbe? Ej, jeg tror, det er sæbe. Den putter jeg ikke i munden. Det er sæbe! Er det? Prøv lige. Nej! Prøv lige at kigge på den nu. Hvad er det? Jeg spiser den ikke. Jo! Det er sæbe. Det er sæbe. Hvorfor lå den så oppe i maden? Jeg prøver. Jeg gør mig med tungen. Okay, du starter. Vi gør mig med tungen begge to. Liks. Jo! Det er så meget sæbe. Hvad er det her? Jeg ved det ikke, det er sæbe. Man må sgu da kunne læse et eller andet. Er der kalorieindhold nogle steder? Det står ikke på engelsk i hvert fald. Ja. Ja, det er noget, der kan spises. Ja, så nu prøver vi. Så bider vi 1, 2, 3. Hvad er det? Smager af sæbe. Hvad er det? Smager af sæbe. Der er sgu da ikke nogen, der æder det her og tænker, det sidder i hele min mund nu. Det er det klammeste, jeg nogensinde har smagt i en taste test. Nu tager vi en drik for lige at komme videre. Ja, tak. Det her, det er noget black cherry. Og det var faktisk i mange forskellige smage. Jeg tog den selvfølgelig med cherry. Ja, det gør du hver gang imod mig. Jeg elsker det. Det findes ikke noget værre. Jeg ved. Det findes ikke noget værre. Kom så, vent. Ja. Jo, og det mener jeg. Den smager cherry coke. Ja, og jeg kan ikke lide det. Prøv noget af. Nej, men hvis man godt kan lide en cherrydrik, så er den fandme god. Det her er jeg simpelthen så spændt på, fordi de her, de er ret mange steder. Da vi så dem første dag, vi var her, der troede vi, det var sten. Ja. Vi troede, det var pynt. Det ligner som om, man putter rundt om et fyrfadslys-agtigt. Vi tager en. 3, 2, 1 nu. Det kan jeg lide. Det er jo choko. Ja, det er chokolade, men underlig chokolade. Godt nok aldrig nogensinde smagt noget chokolade, der smager så lidt af noget. Nej. Det smager ingenting. Jeg kan lide det, og tyk i det. Okay, noget de også godt kan lide i Egypten, det er åbenbart dadler. Dadler med ting. Der var et helt væg fyldt med dadler, og vi var sådan her, hvad for nogen skal vi vælge? Okay, vi tager bare dem her. Jeg tror vitterligt godt, jeg kan lide dem. Jeg tror også, jeg elsker dadler. Ej, hyggeligt. De kommer i sådan her lille musepakke. Ej, det glæder jeg mig til. Ja, også mig. Jeg tror, det er lækkert. Den er bare formet som en dadel, og så er det en dadel med hvid chokolade overtræk. Der er noget ved den, jeg virkelig ikke kan lide. Jeg ved ikke, hvad det er. Hvad siger du? Jeg siger, det er det mest kedelige, jeg længere tror. Der er virkelig noget. Hvad? Det gør vi i min familie, når vi skal smage på noget. Så gør vi sådan. For at smage det? Og der er ingen, der forstår det. Det er så vildt. Og så laver du kæk med mig nu. Jeg forstår det. Hvordan? Benner, hun forstår det her. Hvad? Altså med næsen? Nej, eller sådan her. Nå, den var kedelig. Ja. Så er det drikketid. Og her der har vi noget, vi ikke aner hvad er. Jo, det er en fruit flavored drink. Og den er fundet ved at hedde Shani. Og så er den sådan lidt børnet, som jeg jo godt kan lide den. Jeg ved, jeg kan lide den her allerede. Ja.
spyttet sig på hotellet. Den smager et eller andet, jeg smagte før. Ja, saftevand. Slåsajs. Nej. Slikke med is. Den smager is. Nu gjorde du det. Det er altså som om, det er sådan børnechampagne eller sådan noget. Ja. Agtigt. Nytårsbørnechampagne-agtigt, sådan fra gamle dage. God nok, eller hvad siger du? Ja, den smager godt. Jeg kan godt lide den. Ja. Sidste spise. Det er jordbær-lignende et eller andet. Jeg ved ikke, hvad det er. Hold da op. Det er sjovt. Jeg tror godt, jeg kan lide det. Tror du, vi skal bide i den? Ja, vi prøver at bide. 3, 2, 1 nu. Hvad er det? Jeg tror altså, det er et bolsje. Konsistensen er et dårligt bolsje. Vibe. Men det tror jeg ikke, det er. Det er et bolsje. Mærkeligt. Mærkeligt bolsje. Det er bare et bolsje, du skal tygge lidt på, for så får du det aldrig færdigt. Nej. En ting tilbage, og det er en drik. Den glæder jeg mig til. Ja, det var en, du fandt, og det var noget iskaffe. Ja, iced coffee. Macadamia. Det er dit, macadamia, det er de der store. Hørte du, hvad jeg sagde? Ja. Vi har endnu ikke smagt din iskaffe hernede fra før. Gud, nej, det har vi ikke. Så det her er første. Den smager den fra Netto. Ja, god. Den smager alle de andre. Den fungerer. Ja. Den smager alle dem, man kan få. Ja, alle de gode billige, som vi køber. Ja. Det var godt nok en blandet oplevelse. Når man alt i alt egyptisk slik får 4 ud af 10 fra mig. Ja. Hvis det er det her, de kalder hyg med det. Hvis det er det her, der er hyg med det, så bliver det en 2 ud af 10 for mig. Min fod, den sover. Jeg kan ikke mærke min fod. Det var alt for taste-test, og så var det også alt for den her video, tænker jeg faktisk bare. Nu skal vi have kaffe igen. Og så skal vi bare hygge. Tusind mange gange tak, fordi at I har set med i den her nummer 3 rejsevlog. Jeg håber, at I bliver ved med at synes, det er hyggeligt. Selvom der, det er jo lidt det samme, der sker. Men der er ikke så meget at gøre ved det. Næste vlog bliver til gengæld ekstremt spændende, fordi der skal jeg have en tatovering, som en følger får lov til at bestemme. Men det kan I høre meget mere om i den næste vlog. Det bliver vildt godt. Ja, jeg glæder mig. Hvis I er nået her til videoen, så gå ned og skriv sæbe. Ja. Og så ses vi bare igen in the next vlog. Bye. Bye. Yalla, bye.